Jeg vil gerne starte med at sige, at jeg er helt vildt glad for, at du spurgte, om jeg havde lyst til at give det her speak her. Jeg er meget beæret over at få lov at tale i så lang tid til jer, og I rent faktisk gider at lytte. Jeg synes, jeg gjorde det helt vildt hyggeligt herinde. Det virker som sådan en rigtig høstfest, med sådan flag og de der, MA-logoet med de små blade, og de sådan små citater under, og sådan noget. Det synes jeg er vildt fedt. Jeg vil lige sætte et lille ur her, sådan så jeg kan nogenlunde sådan holde styr på, hvor jeg er henne i min lille historie her. Jeg er fyldt 30 år. Og jeg vågner op i min lejlighed. Vågner op med følelsen af, at dagen allerede er kørt. Mit gulv er fuldstændig bundet. Alt mine ting ligger ude på gulvet. Skabe, skuffer er åbne, og det flyder rundt. Der er lige sådan en sti, hvor jeg sådan kan gå ud til køkkenet. Og der er en sti, hvor jeg kan gå ud til altanen. Bordet, det er sådan et sted, hvor at brugte kopper, tallerkener, affald er sådan en ting, hvor jeg sådan bare skubber det længere tilbage, så der lige er sådan en fri plads. Ude på altanen, så står der 16 spanden, jeg har købt nede i Silvan, med hamplanter, som er begyndt at komme op i sådan brysthøjde. Jeg kan ikke rigtig kigge ud af vinduet, fordi der er så meget hamp derude. Jeg kan ikke bevæge mig rundt ude på altanen. Hvis jeg skal åbne vinduerne derude, så skal jeg virkelig passe på de her planter, og de fylder enormt meget. Og de er sådan en time lock. Altså det er sådan en bombe, der tikker ned. Fordi på det her tidspunkt, der står jeg i mit liv med 15 år, hvor jeg har prøvet at stoppe med at ryge hash. Og nu er jeg ved at bevæge mig fra et sted i mit liv, hvor jeg kan kalde mig ung, og hvor det er i min verden okay at være sådan lidt loose og lidt boheme, ikke? Til at nu skal jeg til at være voksen, fordi jeg fylder 30 år. Og de fleste af mine venner er ved at få børn, og 30-årige realkreditlån og sådan noget, ikke? Og jeg bumser stadigvæk rundt. Så det er sådan, der skal til at ske noget, så det er sådan, jeg bliver nødt til snart at tage et valg om, er jeg hasser? Fordi jeg kan ikke holde ud og gå og skjule det mere. Så skal jeg tage den beslutning, at jeg er bare sådan en, der ryger pot. Og så kan de sgu rende mig i røven, Eller skal jeg stoppe? Og jeg kan ikke stoppe. Jeg har prøvet det så mange gange. Men den morgen, da jeg vågner op og kigger på de her planter her, der fælder jeg dem alle sammen. Det skal lige sige, så inden da, så har jeg overvejet, om måske skulle jeg lige tage 2, og så stille dem ud på den anden side af vejen, fordi det kunne måske være, at der var en anden en, der får glæde af dem. Velvidende, at så har jeg den som backup plan, så kan jeg altid gå derover og lige tage den, ikke? Men jeg fælder planterne. Jeg skriver til min eneste bondkammerat, det eneste menneske, som der ved, hvor meget jeg ryger. Jeg skriver til ham, nu stopper jeg med at ryge. Jeg skal til MA-møde. Vil du med? Får jeg sådan en sms tilbage. Det gider jeg kraftedeme ikke. Nu spoler vi lige tiden tilbage. Fordi hvorfor fanden har jeg hvorfor har jeg været skæv så lang tid i mit liv? Hvorfor har jeg skulle ryge hele tiden? Det er da vildt sært. Der er rigtig mange mennesker, der ikke gør det. Hvorfor er det, jeg skal gøre det her? Hvorfor gør jeg det hele tiden? Og hvad er det inde i mig, som der gør, at jeg hele tiden bliver nødt til at ligge og suge på den her? Og det er sådan en tvangsmæssig adfærd. Da jeg gik i 5. klasse, der havde jeg sådan en besættelse af Ninja Turtles. Og det er sådan, okay, hvordan er det? Men det var sådan noget, jeg havde et bånd med en piratkopiering af den første Ninja Turtle film.
Og så havde jeg sådan en ting med hver dag efter skole. Så skyndte jeg mig ned, så købte jeg den samme pizza nede hos den nye pizzamand. Så tog jeg hjem, og så jeg filmen og spiste den her pizza. Og det var sådan en tvangsmæssig ting, som jeg gjorde sådan igen og igen og igen og igen. Fordi når jeg så sad med pizzaen, og så lukket inde i det her univers, som var spændende og trygt og sådan noget, jamen så forsvandt omverdenen for mig. Altså, så var det kun det, der eksisterede. Og det var bare i hovedet med pizzaen og helt opslugt af den her film her, ikke? Og jeg kan huske, jeg lånte videoen ud til en ven i sommerferien. Og da den var væk, da jeg skulle se den, og den ikke var væk, altså der gik jeg i panik. Sådan, så jeg blev nødt til at tage over til ham for at få den tilbage igen, og han var taget på ferie, og jeg kunne ikke få fat i den. Og det var sådan helt, altså det var helt, jeg kan genkende den der panik fra senere hen, da jeg ikke kunne få noget has. Og der var mit drug dengang, det var altså måden, jeg kunne ligesom holde ud og være i mig selv, når mørket kom kriblende ind på mig, det var ved at lukke mig inde i fjernsynet, lukke mig inde i videoernes verden. Jeg kan også huske, at min mor, hun havde lånt en masse videofilm og en videoafspiller fra Mørdrup-skolen, som vi havde den sommerferie, hvor vi ikke skulle på ferie, fordi min far han ville bruge pengene på at renovere en kælder i stedet for. Så det var igen den her tvangsmæssige sidde og glo videofilm i solskinsvejr. Og jeg kan også huske det der med, at jeg får nok af det. Jeg er ved at brække mig over, at jeg hele tiden skal ind og se de her fucking videofilm, fordi jeg har egentlig ikke lyst. Men når jeg ikke ser dem, så er der bare en tomhed, der roterer i mig, som jeg kun kan få til at fjerne ved at lægge mig ned og sove. Så det er sådan noget, enten så er det ind og se videofilm, eller også er det at lægge mig til at sove til middag, fordi så når jeg vågner op igen, så er det ligesom om, at så er det en ny dag på en eller anden måde. Grunden til at fortælle om min sådan, oplevelse med videofilm, og den måde, jeg sådan, brugte det her til at slippe væk med, det er fordi, min første oplevelse med hash, altså hvor det virker, det er sådan efter de der, måske tredje gang jeg ryger eller sådan noget, ikke? Men det er, når jeg så ryger, så er det ligesom om jeg er inde i videofilmen. Altså, jeg kan huske det her med, at jeg kører i 8'eren hjem fra staden, sammen med nogen fra, efterskolen. Og så var det bare den der oplevelse med, wow mand, det er jo ligesom at være med i en film det her. Altså, nu er jeg inde i filmen, nu er jeg nået skridtet videre. Nu sidder jeg ikke foran og kigger på det, men nu er jeg inde i det. Og det var den der, altså være inde i det her, den her filmkulisse. Og det var sådan noget, wow mand, det er fedt det her, ikke? Altså, jeg var helt væk. Fuldstændig opslugt af det i det her. Altså, ja, jeg var kommet igennem skabet og ind i verden til det her sted, som jeg sådan har siddet og kigget ind i, og prøvet at flygte ind i, og nu endelig er nået frem til stedet, ikke? Og det var sådan en fantastisk oplevelse af den her flugt, der lykkes endelig. Og så er spørgsmålet så det her, som jeg har stillet mig selv mange gange, hvornår er det, at det gik fra at være en gang imellem til at blive hver dag? Og det gik faktisk ret hurtigt. Altså det var sådan, i 10. klasse, der går de fleste af dem, som jeg venner med, sådan noget, de begynder så på gymnasiet. Men jeg bliver ikke kendt egnet. Og det er jo sådan noget, altså, ja, altså, du ved, det er sådan noget, jeg er en lille mand, ikke? Og dengang, altså, jeg ikke engang helt sikker, altså, det var sådan noget, alle folk havde, deres stemmer var gået i overgang, de var sgu 2 fod i vejret, og sådan noget, og jeg var stadig bare lille, altså, jeg kunne snit have gået fra en i 7. klasse, måske 6. Ikke? Altså, så jeg følte mig bare helt ved siden af, og jeg var ikke, jeg lignede ikke de andre, jeg var ikke ligesom de andre, og det her med, at de blev erklæret egnet til gymnasiet, fik forstærket den her følelse af, at jeg var, jeg passede ikke ind nogen steder, og jeg var ikke ligesom dem, og de startede gymnasiet, de fik nye venner, nye omgangskreds, og jeg sad tilbage der i 10. klasse, sammen med alle de andre, der heller ikke var blevet erklæret egnet, som var sådan et underligt miskmask, ikke? Og så begynder jeg sådan at søge hen til sådan
de her mennesker, som der heller ikke rigtig helt passer ind, og jeg blev rigtig gode venner med en, der hed Simon. Hans far var ravende alkoholiker. Og det passede jo fint ind, fordi min mor, hun var også ravende alkoholiker. Så jeg kendte hans smerte, og han kunne se min, og det var sådan noget, så der var ikke så meget, der skulle forklares. Og så kunne han jo også godt lide at ryge has, og det kunne jeg jo også godt. Så vi røg en masse has. Og det var sådan noget, det var fedt, det kunne vi jo være fælles om, ikke? Så det var sådan, det var sådan noget med om aftenen, så tage bussen hen til Snekkersten, og så ryge noget bong. Og han var sådan en, der var rigtig god til computer, så han havde fundet ud af, hvordan man kunne downloade film. Det var faktisk i starten så et site, hvor man kunne bestille sådan noget piratkopier, som så blev sendt til en på sådan nogle disks i sådan en mappe, ikke? Og så kunne man så se de nyeste film, og så sad vi bare og glodede de der åndssvage kameraoptagelser fra biografen af den ene film efter den anden, ikke? Og det var det vi gjorde. Og det var en tirsdag aften. Det var en torsdag aften. Og det var i weekenden selvfølgelig, ikke? Men stille og roligt, så blev det bare sådan en, det blev bare sådan en normal ting, at når vi mødtes, jamen, så var det for at ryge bong. Det var ikke for at tage ud og gå en tur, eller jeg ved det ikke. Det var bare det handlede om. Og jeg kan huske det der med at komme hjem klokken det der 11:30 og skulle i skole næste dag, og min søster og mor sidder inde i stuen, og jeg er bare så kampskæv, at jeg kan næsten ikke tale til dem, så det er sådan noget, jeg sådan lister ind ad døren, og der er lukket fra køkkenet ud til stuen, og de sådan siger hej, og jeg skynder at mumle et eller andet hej, og så sådan bare ind på mit værelse og lukke døren for at undgå ligesom at skulle se på dem, ikke? Og det er sådan, det var sådan det var. Og det var måden, at jeg ligesom kunne, jeg ved det ikke, det var, has og film, det virkede bare rigtig, rigtig godt. Det fik alt til at forsvinde. Så der, hvor der for alvor skete noget med min hasrygning, det var første gang, jeg røg alene. Der kunne jeg mærke, der var der en tydelig grænse, jeg trådte ind over nu. Fordi at det med at ryge sammen med andre, det var jo sådan noget, vi gjorde sammen. Og det var sådan en social ting. Og så var det jo sådan, så var man sådan, det var sådan noget, man var fælles om, og det var noget andet. Men det der med at ryge alene, jamen, så var der et eller andet inde i mig, der vidste godt, okay, det her, det er nu at du begyndt at gøre noget andet. Og jeg kan huske, og grunden til, at det var en grænse for mig, det er fordi, at min mor, hun er alkoholiker. Og efter mine forældre, de blev skilt, så holdt hun op med at drikke. Men så begyndte hun stille og roligt at drikke igen. Og det var sådan noget med at komme hjem, og så se hende med det her ansigt, der er fuldstændig slapt. Og hendes øjne, hvor der er ikke noget udtryk i dem. Der er ikke nogen hjemme. Og hun snøvler, og hun sidder der og er jeg ved det ikke, sådan en underlig slap skal af sig selv. Og sidde med sådan en mor inde i stuen, som jeg ved drikker alene. Da jeg røg første gang alene, jamen der vidste jeg godt, okay, der er noget, som der er gået i stykker her. Og det var, jeg skulle til en fest, og der var andre mennesker, som var der. Jeg vidste, at det var ikke nogen af de slæng, som røg. Og jeg ville jo gerne ryge, fordi det er jo den måde, som det er bedst. Ikke? Fordi der er jo utal af forklaringer på, hvorfor det er bedre at ryge end at drikke. Ikke? Men jeg skal til fest, og selvfølgelig skal det være skæv. Så jeg kan huske det her med, at jeg sidder med min bambusbong, som jeg har lavet. Og så ryger jeg det her hoved her, og jeg bliver kampskæv. Og så tager jeg til den her fest. Og så begynder det. For i toget så møder jeg så en veninde, som også er i det her slæng, som ikke skal med til festen. Og hun siger, Gud, hvor har du dog røde øjne? Ikke? Og jeg har mega røde øjne. Ikke? Og så begynder løgnen. Men jeg har også lige, det er også fordi, du ved, jeg har også et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde. Men jeg løg.
Jeg skjulte, at jeg havde røg. Og der vendte det. Fordi at jeg var begyndt at lyve om det, for jeg godt vidste, der var et eller andet galt her. Og samtidig så, når jeg tænker tilbage på det, så var det 10 gange federe at sidde alene og være skæv, inden jeg tog til festen, end det var at tage til selve festen. Og den der erkendelse af, Gud, wow, det er fedt nok at ryge sammen med andre, men det at ryge alene, wow, yeah, ikke? Nu kører bussen, ikke? Og så var der også, og så sådan en anden oplevelse, som der også virkelig stod meget tydeligt, det her med, min mor, hun sidder inde ved siden af, og hun er pissefuld og ser fjernsyn. Og det er rædselsfuldt. Det er en trykkende, isende stemning, som er ulidelig, ubærlig at være oppe af. Det er som at være låst inde i mit hus, fordi jeg kan ikke tage nogen steder hen. Jeg er fanget der. Jeg har ingen andre muligheder end at bo der lige nu. Og jeg kan huske det her med, at så sidder jeg og ryger en joint ud af vinduet. Og når jeg så er færdig med den, jamen, så var det lige pludselig sådan en hyggelig ting. Så var det sådan lidt hyggeligt. At hun sad derinde og var fuld, og jeg sad her og var skæv. Og så var det sådan okay. Ikke? Og det der med, at situationen lige pludselig bare kunne vende på den måde. Men bare lige at ryge det. Mand, ikke? Det var sådan noget, okay, jeg kan løse noget med det her, ikke? Så det var sådan, og så begyndte hele det der eksperiment med, de dage, hvor at jeg er alene, der er ikke nogen mennesker omkring mig, jeg kan ikke komme ud og møde nye, jeg kan ikke møde nye mennesker, jeg kan ikke hænge ud med dem, som jeg godt plejer at hænge ud med, på grund af alt muligt, og jeg keder mig, og jeg er restløs, og jeg kan ikke være i mig selv, men hvis jeg ryger, jamen så lige pludselig, så keder jeg mig ikke mere, så er jeg ikke restløs mere. Det er sådan en afprøvning af det her vidunderstof, der ligesom kunne løse mine problemer. Og det skulle prøves i alle mulige sammenhænge. Hvad nu hvis jeg kører i bus, en kedelig bustur, mens jeg er skæv? Ikke? Hvad nu hvis jeg tager til en rigtig kedelig time i gymnasiet, mens jeg er skæv? Ikke? Alting skulle prøves, mens jeg er skæv. Hvad nu hvis jeg spiller violin, mens jeg er skæv? Ikke? Og så var det sådan noget, wow, ikke? Lige pludselig så kan jeg improvisere, mens jeg spiller violin. Ikke? Og når jeg tegner, så er jeg mere kreativ, ikke? Og det var sådan noget, det bliver sådan, det var også nogle lidt sådan undskyldninger, fordi at når jeg er skæv, ikke? Så skal jeg også, jeg skal lave et eller andet. Jeg skal tegne, jeg skal spille, jeg skal gøre et eller andet, fordi jeg skal være kreativ med det. Fordi så er jeg jo ikke sådan en, så er jeg ikke sådan ligesom min mor på den måde, der bare sidder og hænger, men så er jeg jo mere sådan en kunstneragtig, ikke? Sådan et bohem, ikke? Ikke? Det var sådan, at jeg skulle tegne og sådan noget, ikke? Men det var også, og det virkede også i sådan en halv time efter jeg havde røget. Og så ligesom om, så facede det bare ud, ikke? Så var sådan så bliver det ikke til noget, ikke? Når jeg kiggede på det dagen efter, så var det også sådan, okay, så fed var den heller ikke alligevel, vel? Jeg var 17 år, da jeg gik i 10. klasse, og jeg flyttede hjemmefra som 18-årig. Og i løbet af det år, der begyndte jeg at ryge fast. Der var det på daglig basis. Og inden jeg flytter, jeg kommer hjem, jeg går op på badeværelset, og der står en flaske rødvin, som er tom. Og min mor, som jo siger, at jeg er holdt op med at drikke, jeg drikker ikke mere. Men jeg er helt færdig med det, Jeg konfronterer hende med det, og det er sådan noget, som der er enormt grænseoverskridende for mig, fordi hendes druk er tabu nummer 1 i min familie. Det er sådan noget, må ikke nævnes med ord. Og så er det den her ting er der, som jo ikke er til at komme udenom. Og det måden, som jeg reagerer på det på, det er ved, at jeg lukker ned. Og jeg sætter mig ned på mit værelse, og jeg sidder og kigger ind i det her stearinlys, og er bare helt handlingslammet. Fordi jeg kan ikke fortrænge det. Fordi beviset står der fysisk lige der.
Og min mor kommer ind og giver mig en eller anden røverhistorie med, at hun også havde et eller andet besøg og bla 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 bla, ikke? Og går ud igen. Og jeg sidder der stadigvæk bare og stiger. Og så kommer min kæreste væltende ind ad døren. Altså hun skal igennem hoveddøren og ind ad min dør. Og så klasker hun et brev ned på jorden, eller måske på bordet. Råber af mig, at hun slår op. Fordi hun er pisse træt af, at jeg hellere vil ud og ryge, end at være sammen med hende. Og hun synes, jeg er for skæv for tit. Og hun synes, hun kan det ikke mere, og hun vil mig ikke mere, når jeg også ryger. Altså, og der bryder det sammen. Og der tager jeg så tager jeg så mit første kneb til at holde op med at ryge, og det er flugt. Fordi når jeg skal holde op med at ryge, så skal jeg være væk fra det. Jeg skal være væk fra det de første 2-3 dage, fordi så er jeg sådan kommet ind i den der rytme med ikke at ryge, og så kan jeg godt sådan holde ud sådan efter klokken de der 3-4 stykker, hvor at trangen ellers melder sig, og sådan ikke at ryge, ikke? Så jeg tager ned til min far på Bogø, og så møder jeg en bekendt i bussen, som tilfældigvis har noget pot, og så lige pludselig så sidder jeg og ryger nede på Bogø, ikke? Altså jeg havde svoret om morgenen, at nu tager jeg ned på Bogø, laver planen med at holde op med at ryge, og klokken 5 der sidder jeg og ryger, ikke? Og jeg ved ikke, hvad der er sket. Og så sidder jeg bare dernede og ryger i underbukser, ikke? Og jeg kan huske, så pludselig kommer min far ind ad døren, og så er det sådan noget panisk, for alt det her pot og snusk og tobaksaffald væk fra bordet, og prøver sådan at sidde og sådan at virke nogenlunde klar, ikke? Og så senere finder jeg så sammen med min kæreste der igen, og jeg kan huske, får jeg så et arbejde, sådan et sommerjob, fordi nu skal jeg spare nogle penge sammen, så jeg kan flytte ud og sådan noget. Og jeg flytter så over i den her, over hos en veninde, som jeg i øvrigt har været en rigtig røv over for, misbrugt hende, forstået på den måde, at hun ville rigtig gerne være min kæreste. Og det benyttede jeg mig af, når jeg var fuld og skæv, og vi var til fest, og jeg havde lyst, så kunne jeg bare lige gå hen og prikke hende på skulderen og være sammen med hende, og så skride igen. Selvom hun var helt håbløst forelsket i mig. Og hende flyttede jeg så hjem hos, fordi de havde et værelse ledigt der. Og det med, at selv at skulle stå op, smøre sin madpakke, tage i skole, passe sine timer, efter skolen kl. 3, så sidde og bruge 2 timer på at lave sine lektier, tage hjem, lave aftensmad, spise aftensmaden, vaske op, rydde lidt op på værelset, forberede sig lidt til næste dag, lægge noget tøj frem, måske vaske noget tøj, og så gå i seng i ordentlig tid, sådan så jeg skal stå op og gentage det hele igen. Altså det var bare for meget. Altså det var sådan noget, er det her virkelig sådan det er? Altså det kan jeg ikke, det kan jeg ikke det her. Altså jeg dør i det her, mand, ikke? Der var ligesom ikke nogen spænding, der var ikke noget i det. Så det var så ret hurtigt, så gik det sådan noget med, at så tog jeg op til Simon efter skole, og så hans mor, hun lavede jo mad, så vi kunne bare gå ud og spise maden, og så kunne vi sidde og ryge. Og så kunne jeg sådan vælte hjem. Og så havde jeg sådan en smart ting med, at så kunne jeg stå op 10 minutter før toget det ankom i stationen, lige sådan noget 100 meter ned ad hjørnet. Skynde mig i tøjet. Når det var en rigtig dårlig morgen, så kunne jeg allerede se toget komme, så der skulle jeg virkelig spurte, og så ned til toget, op på toget, og så afsted til skole, ikke? Og så sådan lige ryge en smøg i toget, købe en cola, drikke colaen, ryge en smøg til, og så er vi klar til første time, ikke? Som regel var klokken 10 i stedet for klokken 8, ikke? Og det var sådan, det var. Altså, og i gymnasiet, jeg havde ikke nogen venner der. Jeg kendte ikke nogen fra min klasse, fordi jeg tog ud og røg hver dag. Og det resulterede i fuld pensum i 2G, og fuld pensum i 3G. Det eneste fag, jeg ikke er blevet eksamineret i, det er biologi. Ellers har jeg været op igennem hele møllen. Og i 2G, der var også noget med bare at ryge før eksamenerne, altså sådan en aften før, og så stå op, og så fik jeg jo sådan nogle rimelig gode karakterer. Så det var sådan noget, så der var ikke nogen grund til, altså så da jeg kom i fuld pensum i 3G, så var det sådan noget, ja, det klarer du, Søren, det er fint, ikke? Men der var jo nogen, der havde sladret, og de havde sagt, Søren han ryger meget has. Så jeg skulle jo så møde op med studievejlederen, og så sidde og forklare, at men det er jo kun op, og løgnen kører, ikke?
Og altså, gennem mit gymnasieforløb, der var det sådan så, at altså, det bliver sværere og sværere ikke at ryge. Altså, det bliver sværere og sværere at omgås folk. Og jeg kan huske, at jeg tror, jeg får min første hashpsykose i sådan deromkring, fordi pludselig så, når jeg går ind i et rum, hvor der er andre mennesker, som jeg måske ikke kender så godt, jamen så går jeg i panik. Jeg går fuldstændig i panik, fordi jeg ved ikke, altså jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til dem. Jeg ved ikke, hvad skal jeg gøre nu? Hvordan skal jeg forholde mig til dem? Altså jeg får den her skrigende trang til bare at løbe væk fra rummet. Og jeg ved ikke, hvem jeg er længere. Jeg kan huske, jeg opsøger en psykiater for at finde ud af, hvad fanden der er galt med mig. Altså, jeg nævner ikke, at jeg ryger hash, fordi jeg har sådan måske lidt på fornemmeren, det er noget med det at gøre. Ikke? Men det er mere den der, det kan jeg jo ikke stoppe med. Ikke? Altså, det er jo for fanden mand. Ikke? Men i 3.G, der er det første gang, det lykkedes mig at stoppe succesfuldt. Jeg har en plan. Ikke? Altså, frygten driver mig. Hvad nu, hvis jeg skal gå 3.G om? Det var nok for mig til at stoppe med at ryge hash i 3 måneder. Så det var sådan noget med, okay, vi kører den samme plan som plejer. Ned på Bogø, ned til min far. 2 dage, tilbage igen. Okay, nu kører vi, ikke? Lav et schema for de her 2 måneder, hvor jeg skal læse op til eksamen. Og så krydse en dag af hver gang, ikke? Og yes, mand, jeg er blevet clean. Jeg drikker ikke. Jeg ryger ikke. Jeg får læst. Lige pludselig så finder jeg ud af, gud, at gymnasiet bare det her. Ikke? Nå, okay. Det var sgu da ikke så svært igen, ikke? Altså, et fag, 100 sider. Det var bare en bog, mand, ikke? Yeah, ikke? Det kører for søren, ikke? Jeg klarer eksamenerne. Jeg kommer ud af gymnasiet med et snit på 7,9, ikke? Og en glad ung mand. Og til, den sidste dag, hvor vi kører rundt i vognen der får jeg jo tilbudt en joint. Og ja, hvorfor da ikke? Altså, nu kan jeg jo godt stoppe. Så jeg ryger jointen. Og så på en eller anden måde, så begynder jeg bare at ryge igen. Men den her gang, der har jeg så fundet det her miljø, hvor at det er acceptabelt at ryge. Musikhuset Elværket. Fantastisk periode i mit liv. Det var sådan noget, hvor jeg var rock and roll star. Ikke? Jeg havde læderbukser. Ikke? Gik i sådan bløde, følsomme trøjer og spillede rockviolin. Ikke? Og var sådan en rockabilly-hår og sådan en held i Helsingør. Ikke? En pigerne snakkede om. Ikke? Jeg havde mange ørenavne. Søren Spillemand. Don Søren. Sørmand. Ikke? Altså, så det var sådan noget, var på bistandshjælp. Ikke? Yeah! Og musikhuset Elværket, det var sådan noget, hvor alle røg. Og det var en fantastisk oplevelse, det her med at kunne sidde sammen med folk og være skæv, uden at være paranoid. Ikke? Altså, så det var noget med, at du ved, spille violin og ryge og holde fester, mand. Vi arrangerede fester, og vi havde fundet ud af, at der var noget, der hed ungdomsrådet. Sådan noget, hvor vi kunne, vi kunne infiltrere den her organisation. Vi overtog den, og så gav kommunen os 90.000 om året, som vi kunne bruge på ungdomskultur. Så vi lavede fiktive møder og gav os selv pengene og lavede fester og arrangementer for dem. Ikke? Og da jeg var ungdomsrådssekretær, der brugte jeg 3.500 om måneden på frugt. Ikke? Til elværket. Ikke? Så spiste vi mad og røg hash, og det var sådan noget, og det var bare bekymringsløst. Altså fordi lige pludselig så det her med at holde op med at ryge, eller det her med at ryge, men det var ikke noget dårligt længere. Men det var sådan noget, man gjorde, fordi alle omkring mig bekræftede mig i, at det var fedt nok. Og det som så sker, det er jo så, at jo mere som jeg lærer de her mennesker at kende, som er, 26, 27, 35, 40, 45, ikke? Altså, så lærer man dem at kende, og så finder jeg ud af, at om hende på 26, hun er på bistandshjælp stadigvæk. Det må være, siden hun har været 18. Hun har ikke taget nogen uddannelse. Hun har mange planer om det stadigvæk. Dennis, der lige har fyldt 35, han har også været på bistandshjælp. Og han har stadigvæk ikke nogen planer. Han har en sort skraldesæk fyldt med inkassoregninger, som fra ting, han ikke har betalt. Og du ved, så stille og roligt, så finder jeg ud af, at altså, de her mennesker, de er jo bare blevet hængende, mand. Der er ikke sket noget med dem. Og jeg har jo stadig drømme om at blive en stor violinist. Ikke? Altså, det dur sgu da ikke rigtigt. Og så tager jeg selvfølgelig til optagelsesprøve på konservatoriet.
skide godt, ryger en masse pot før, det er jo det, man gør med at musiker for fanden, ikke? Og så dumper jeg bare på min flade mave, ikke? Og der knækker noget i mig. Fordi så lige pludselig, så altså, der er noget, der ikke hænger sammen her, fordi jeg er ikke den fede violinist, jeg går, tror jeg. Fordi jeg har lige fundet ud af, at det er jeg, ikke? At der er nogen, der påpeger alle de ting, som jeg ikke er god til, som jeg ikke har fået lært. Og måske skulle jeg ikke ryge så meget has, mens jeg står og øver violin, og måske er det overhovedet ikke det, som jeg vil, og måske er det hassens skyld alt sammen. Og måske skulle jeg prøve at finde et eller andet sted, jeg kan være, og prøve at ændre mit liv. Så Så den her gang, der må jeg stoppe, og der må jeg jo gøre noget helt radikalt. Så jeg flytter til København. Fordi hvis jeg tager til København, jamen så lige pludselig så er jeg ikke sammen med alle de andre mennesker mere. Jeg er ude af miljøet, og så kan jeg stoppe med at ryge has, ikke? Og det går jo også rigtig godt. Problemet er bare, at jeg stopper ikke med at ryge has. Fordi at når mørket melder sig, når usikkerheden melder sig, når det hele det vælter frem, jamen så er der kun én ting, der hjælper, og det er at sætte mig ned og så bare ryge noget pot eller noget has og tænde for videoen. Og så kører den bare igen. Men den her gang, jamen, så er det bare ikke sejt at ryge has længere. Fordi folk de ser ned på det. Altså det er ikke cool længere. Så nu begynder jeg at skjule det. Nu begynder det at være noget, jeg gør i smug. Noget jeg gør kun med de særligt indvidede, som også ryger rigtig meget, som er Fritz. Og så fortsætter den derfra. Så jeg har nu 2 identiteter. Jeg har min identitet udadtil, hvor jeg er velfungerende, jeg kan mine ting, og jeg er pænt klædt på. Og så har jeg så det her sorte hul indeni, hvor at jeg sådan trænger ind og gemmer mig, og så ryger mig skæv, for at kunne være mig selv. Og det ene, der overtager rigtig, rigtig meget. Jeg begynder at ryge endnu mere. Så meget, at jeg ikke kan opretholde min anden identitet. Og nu sidder jeg bare og ryger, og lukker alle mennesker ude. Og jeg har prøvet alle ting for at stoppe. Det er ikke noget, der virker længere, så jeg bliver nødt til at prøve noget nyt. Og så griber Louise fat i mig. Og så tænker jeg, måske så, hvis nu jeg bliver kæreste med Louise, så kan hun hjælpe mig ud af det. Fordi alle de andre ting virker ikke. Så nu prøver jeg med Louise. Og så bliver jeg kæreste med Louise. Og jeg går til MA-møde. Og jeg går til psykolog. Og i MA-mødet, der snakker de om Gud. Og de snakker om, at man ikke skal drikke længere. Og det kan jeg ikke forstå, hvad det har med noget at gøre. Så de vil også have mig med på café. Og det skal jeg ikke. Så jeg løber skrigende væk, fordi jeg kan godt det her selv. Fordi jeg skal jo bare være sammen med Louise om aftenen, fordi så får jeg ikke lyst til at ryge. Og det går også rigtig godt i et års tid, hvor vi så er på ferie, og det er rædselsfuldt, for vi er sammen hele tiden, og jeg er ved at blive sindssyg, og jeg kan ikke være i mig selv, og jeg kan ikke være sammen med hende, og hun tager hjem, og jeg skal lige cykle lidt videre. Så jeg cykler til Amsterdam, eller cykler 20 km, så tager jeg toget resten af vejen, og så sidder jeg bare og ryger i en uges tid, helt ned. Altså, fra 0 til 100. Ikke noget med at starte stille og roligt op, altså, jeg fortsætter præcis, hvor jeg slap før. Hele dagen. Og så kommer jeg hjem, og så lykkes det mig at stoppe lidt igen. Men jeg fortsætter stille og roligt igen. Og vores forhold går selvfølgelig i stykker, og det hele det går i skud og mudder. Og næste gang, så jeg skal ud af mit misbrug inden, så var der en ny pige. Det kan være, der virker med hende. Og det virkede heller ikke med hende. Og det hele det går i død igen. Jamen, så kan det måske, det skulle nok pigerne noget galt, men nok fordi jeg ikke har fundet mig rette pige. Så jeg finder en til pige, og så prøver jeg med hende, fordi hun er sådan en, der kommer fra en god familie, hvor at, de hverken ryger eller drikker og sådan noget, så det er nok hende, jeg skal have fat i der, ikke? Og det går det samme, jeg begynder stille og roligt at smugryge bag hendes ryg. Og hun kan godt fornemme, at der er et eller andet galt. Men hun ved ikke, hvad det er, fordi hun kommer ikke fra en familie med misbrugere. Så hun ved ikke, hvad fanden det er, der er galt. Men hun kan godt fornemme, at der er noget galt. Og vi begynder at skændes, og vi begynder at have et parforhold, fuldstændig som mine forældre havde et parforhold. Altså vi snakker sådan noget, hvor vi står og råber og skriger hinanden. Kaffekopper, der bliver tyret gennem lokalet. Ikke? Skænderier og konflikter, som er på sådan en måde, hvor at det er det samme, vi skændes om hele tiden. Men vi skændes ikke om noget. Der kommer ikke nogen løsning på det. Altså, der er bare ting, som ikke passer sammen, og vi kan ikke finde ud af at tale sammen. Og den dag, hvor jeg har mit skjulte rygerliv herover, og jeg har mit liv sammen med hende og mine pæne venner herover,
Og en dag jeg prøver at forene de to ting, hvor jeg vil have hende med over at besøge mine rygervenner, og nu skal vi drikke, og vi skal ryge. Altså, der ender det også i et af de her katastrofale slagsmål, og det bliver et slagsmål. Det bliver, hvor vi står på gaden nede ved søerne, og råber og skriger hinanden med publikum på. Folk, der stiller sig op i en halvcirkel og optager det på mobiltelefonen. Og det kulminerer i, at ene korporligt går på mig og slår mig. Altså, så mine briller går i stykker, og det hele altså, ender i sådan noget råben, skrigen og cyklen væk, og et kæmpe drama. Og så er det tredje gang, hvor at jeg bare har smadret alting omkring mig, fordi jeg vil ud og ryge og drikke. Og så står jeg derhjemme med mine hamplanter, som vokser op. Og hvis de vokser mere op, og jeg høster dem, så har jeg så meget pot. At jeg kan ryge et helt år. Altså 3 måneder, realistisk, ikke? Men så er jeg ligesom gået derover, hvor at, nu er jeg begyndt at planlægge efter at ryge hver dag på en måde, hvor det ikke påvirker min økonomi, ikke? Altså. Og så tager jeg beslutningen om, nu fælder jeg de her planter, fordi jeg kan ikke mere. Altså, jeg kan ikke finde på flere måder at stoppe på. Jeg har prøvet alt. Jeg har prøvet alle knep i bogen. Altså, og til sidst, altså det var sådan så, at jeg havde ikke hash på mig. Enten så samlede jeg skod, eller også så købte jeg et gram pot, gemte det i et træ over på staden, og så røg jeg en lille joint derom, og så cyklede jeg 10 kilometer hjem. Og når jeg gerne ville have en joint, så cyklede jeg 10 kilometer ned til staden, røg en lille bit joint, gemte det i træet igen, og så cyklede jeg 10 kilometer hjem igen. Altså det var helt langt ude. Og alligevel så kunne jeg ikke stoppe. Så jeg går ned i Emma igen, fordi at det er noget med, at de har et eller andet program, et eller andet trick, og der er noget med nogle sponsorer, og jeg er ikke helt sikker på, hvad det er. Men det jeg er sikker på, det er, at jeg kan ikke gøre det her alene, fordi jeg kan ikke flere trick, og jeg gider ikke mere, for jeg kan ikke mere. Jeg vil ikke være ham, der sidder med en guitar med 5 strenge oppe i Dronningmølle i et sommerhus med et utæt tag, og er bitter og sur med pot i baghaven. Altså, jeg vil ikke være ham, som jeg har mødt i elværket i utallige versioner, ikke? Så jeg kommer ned i MA, og det er torsdagsmøde, og de laver det lynhurtigt om til første trinsmøde, og de sidder og snakker og læser op, og jeg har en klump i halsen, altså jeg har et tårer på vej ud, fordi at det, som der bliver læst op i første trin, det er jo alt sammen ting, som jeg har gået igennem. Og efter mødet, så er der så den her meget, meget venlige mand, som der siger, som jeg så senere finder ud af, bare vil snakke med mig, men som jeg åbenbart finder ud af, jeg tror, han vil være min sponsor. Så det er sådan noget, ja, okay, du skal være min sponsor, godt, ja, okay. Og jeg prøver bare at slippe ud af døren, mens han står og fortæller mig om alle mulige ting og sådan noget, ikke? Men i hvert fald så får jeg hans nummer, og og det med at kunne ringe til et andet menneske hver aften, og sige, jeg har haft en ædru dag. Altså, det var det, der fik mig i land den første måned og den anden måned. Fordi at hver dag så at kunne se frem til, at altså, hver gang jeg får tanken om, måske skulle ryge en joint, så kan jeg slå den væk. Fordi om et par timer, der skal jeg ringe til min sponsor og sige, yeah mand, jeg har vundet i dag, jeg har haft en ædru dag. Og så siger han, skide godt, eller et eller andet. Ikke? Men det er derfor, jeg får ros for at gøre det. Og der er en, der hjælper mig, og der er en, der ligesom har mig. Og det var sådan noget, det kunne holde mig clean det første stykke tid. Ret hurtigt så bad han mig om, at så gav han mig nogle prøver, eller nogle opgaver, og det var det her med, okay, du skal bede om en ædru dag hver dag. Du skal bede om aftenen, og det skal du gøre nu. Og det var sådan noget, okay, fint nok, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne være ædru. Altså, jeg har prøvet selv, jeg kan ikke, så hvis du beder mig om at bede, fint, så beder jeg. Altså, hvis du har bedt mig om at cykle nøgen rundt, så cykler nøgen rundt. Og jeg ved ikke, hvad jeg bad til. Altså, jeg gik bare ned på knæ og bad, ikke? Men stille og roligt, så begynder de her ritualer dagligt at være sådan en rutine, som får mig til hver dag at fokusere på ikke at ryge hash. Og efter sådan cirka en måneds tid eller 2, så forsvinder trangen. Så er det lige pludselig ikke det, jeg tænker på længere hver dag.
Og den her erkendelse af, at jeg kan ikke ryge mere. Jeg kan ikke drikke mere. Fordi jeg ved godt, hvad der sker, hver gang jeg tager den første, eller drikker øl, og lige pludselig havner ude på stedet. Så det er sådan noget, jeg kan ikke gøre det her mere. Og så kommer den her ting med, at du bliver nødt til at finde en magt, der er større end sig selv, for at kunne hjælpe dig ud af det her. Og i starten, der var det for mig, det var min skytsengel, det var afdøde familiemedlemmer, det var altså alt muligt. Fuldstændig ligegyldigt, og det er også lige meget, fordi det handlede bare om et eller andet, som jeg sådan kunne, på en eller anden måde kunne vikle mit hoved rundt om, hvad det var. Og i starten, der var det meget mekanisk. Altså det var sådan noget, hvor jeg satte mig ned på knæ, og reciterede de her ting og sådan noget. Ikke? Men der var en dag, hvor jeg sidder på min altan, og kigger ud af vinduet, og så pludselig, ud af ingenting, så har jeg den her ro. Den her guddommelige ro. Altså den her ro, som jeg har søgt i så mange år. Den her ro, som jeg har panikrøget joints for at få. Ikke? Den pludselig er der. Og så sidder jeg med det der lille sandkorn af ro indeni, som varmer ud, og så er det bare sådan noget, endelig. Altså, endelig er den der. Ikke? Og så lægger min sponsor flere øvelser oveni. Prøv at meditere. Begynd at meditere. Og min oplevelse med meditation, det er, at det er skidesvært. Altså, det er skidesvært. Det er som at sidde og glo på en vej, som skal være helt stille, og så perker der bare biler forbi hele tiden. Ikke? Altså, og så er det, den store udfordring er ikke at sætte sig op i de her biler og bare køre med. Ikke? Altså, lade sig trække ud af et eller andet tangent. Men hver gang at øve sig i den her meditation, var som at lægge et lille lag perlemor udenom det her sandkorn. Og det var enormt svært, når det er lille. Men jo mere jeg gjorde det, jo større blev kuglen, og jo nemmere blev det at få det næste lag rundt om. Og lige så stille og roligt, så vokser den her kugle, den her lille perle inde i mig af ro, som jeg hele tiden kan finde tilbage til, og hele tiden have sådan et center i. Og det er rigtig godt, når jeg skal til at lave min selvrensagelse, fordi at der er det altså virkelig noget, som der kan få mig ud af en tangent. Og det var det her med, altså hvorfor fanden, hvad er det for nogle situationer, som der har gjort, at jeg vælter så meget rundt, og begynder at arbejde med min vrede. Og det synes jeg var rigtig svært, fordi for det første, jeg forstod ikke, hvordan jeg skulle arbejde med det. Så jeg sad og skrev hver situation ned som en novelle, kom dybt ned i det, og sad og græd, og synes det var rædselsfuldt. Hvor jeg så får at vide, at du skal bare gøre det som et købmandsskema, sætte det op sådan og sådan og sådan. Og så fik jeg så skrevet det igennem. Det tog mig rigtig lang tid. Jeg læste et sted, hvor der var en, der sagde, at man skal bare gøre det på 2 timer, og få det afleveret. Og det var sådan, okay, det gør jeg. Og så fik jeg det skrevet sådan mere eller mindre halvt færdigt ned, og få sagt det fra min sponsor. Og det var enormt skamfuldt. Altså, det var så skamfuldt at fortælle alle de mennesker, jeg har været vred på, alle det lort, jeg har lavet, og jeg har stjålet cykler, og jeg har stjålet for gamle damer, og alle de her ting. Og han sidder bare og griner af mig. Altså, og så siger han, men det er jo ingenting, det har jeg også gjort det der, det var fint nok, ikke? Men den lettelse ved lige pludselig at dele alle de her ting, og den lettelse ved at på en eller anden måde at have fordrevet løgnen fra min sjæl, fordi det som der har ædt mig op, altså i min aktive hashperiode, det var løgn. Det var løgnen, der hele tiden var med mig. Altså til sidst så var der sådan noget, at det er jo helt naturligt at lyve, det må alle mennesker gøre, alle må da lyve lige så meget som mig. Fordi der var ikke nogen sandhed tilbage. Det var bare løgn hele tiden. Så det med at få fordrevet løgnen, altså det var sjælsforløsende. Og så komme ud og lave sin liste med folk, som man skal gøre det godt igen for. Og få snakket med Ine, som havde tævet mig ind i hovedet til alles publikum på. Og få givet hende en undskyldning, og få snakket ud og repareret vores forhold. Jeg er sammen med hende i dag, på 5. år. Og få oplevet tilgivelse. Altså få oplevet tilgivelse i den reneste form. Altså det er noget af det største, jeg nogensinde har oplevet. At hun siger, det er okay, jeg elsker dig alligevel. Og møde min søster, som er sådan det eneste familiemedlem, jeg har. Altså tilgive mig. 100% fra hjertet. Altså det var altså,
det var også, altså det var guddommeligt, fordi det var så stort, at det var, altså, jeg ved ikke, altså, ja, jeg kan sgu ikke sætte ord på det, fordi det var så en enorm oplevelse for mig, at opleve den tilgivelse. Og det som, altså det som jeg oplever med mit liv, med programmet lige nu, det er, at altså programmet, det var noget, som jeg i det første års tid skulle tæve igennem for at lære det at kende. Og jeg forstod ikke, hvorfor fanden jeg skulle gøre alle de her ting. Altså, det var mig uklart. Men min sponsor bad mig om at gøre det, og min sponsor vil hjælpe mig at være ædru, og jeg kan ikke selv finde ud af at være ædru, så hvis jeg gør, som min sponsor siger, så kan det være, at jeg får det ligesom ham. Altså, så jeg gjorde de her ting, og det, som jeg har fundet ud af, det er, at alle de her ting, som der ligesom alle de her øvelser, der er i programmet, alle de her alle de her øvelser, det er noget, som jeg kan bruge i min hverdag. Altså det er værktøjer, som jeg kan bruge til at håndtere mit liv i dag. Helt. Altså, min dag er nærmest et 12-trinsprogram. Fordi når jeg står op, så er jeg fucking magtesløs overfor, hvad der kommer til at ske i dag. Jeg har ingen indflydelse på det. Bum. Og så skal jeg ned på knæ, og så skal jeg bede om hjælp til at kunne forholde mig til, at jeg ikke har styr på en skid. Og kunne lægge alle de ting over, som der vil spænde ben for mig, min frygt og min vrede og min dovenskab og alle de her ting. Og så kan jeg gå ud i verden, og så møder jeg en masse mennesker, og rigtig mange af dem, de er anderledes end mig. De tænker på helt andre måder og gør nogle helt andre ting. Og mange gange så bliver jeg vred på dem, eller irriteret, eller et eller andet. Og så kommer jeg højst sandsynligt til at råbe af dem, eller være dum, eller ubehagelig, eller et eller andet. Og så kan jeg lige tjekke mine 4 trin igennem. Se de der 4 kasser, som jeg tonsede igennem. Så kan jeg lynhurtigt finde ud af, Gud, hvad er min andel i det her? Jamen det er, Gud, jeg er selvcentreret, egoistisk, utålmodig og doven. Og så kan jeg lynhurtigt lave den 9. trin på en, hvor jeg så går hen og siger, ved du hvad, de her ting tager jeg ansvar for, det er jeg ked af, det her, det hører til mig. Det kan godt være, du kørte ind i mig, men jeg skulle ikke have reageret sådan her. Og så kan jeg gå videre i min dag, og det kommer til at ske mange gange i løbet af sådan en dag. Om aftenen, så kan jeg lave en reflektiv selvrensagelse over, hvordan har min dag været? Har jeg været det menneske, jeg gerne vil være i dag? Har jeg været ærlig? Har jeg været en god ven? Hvad er jeg taknemmelig for i dag? Hvad for nogle fede ting har der været i min dag? Og det gode ved er, når jeg laver den her liste om aftenen, så er den med mig hele dagen. Så det vil sige, når jeg cykler ud fra Søborg i dag, og bare ser det her lys, med de her fantastiske orange farver på træerne, og de våde blade og duften, ikke? Altså, så er det bare sådan, den skal med på min taknemmelighedsliste, den her, ikke? Yeah. Altså. Og det 12. trin, det er jo altså, det er jo kun at vise eksempler. Det er kun at vise eksempler på, at det er fedt at være ædru. Det er fedt at være mig. Og det bedste for mig, det er, at jeg er jo vildt taknemmelig for, at jeg kan få lov til at sidde og snakke her, og fortælle om, hvordan det har været for mig at blive ædru. Men også bare kunne gå ud i livet, og kunne ikke gå i panik, når jeg er sammen med andre mennesker. Kunne være i mig selv. Kunne have den her kerne af ro, som jeg kan falde tilbage på. Kunne være venlig over for folk, imødekommende, tolerant. Kunne rumme andre mennesker, acceptere dem. Og det kan jeg kun på grund af, at jeg har været herinde. For jeg har hørt på alle jer fortælle om jeres liv. Del jeres ting. Spejle mig selv i jer. Få lov til at øve mig i at være sammen med andre mennesker i det her sådan lukkede rum. Altså, og det første, jeg skal tænke på, det er, at jeg skal forholde mig ædru, fordi ellers så kan jeg ikke lave andre ting. Og jeg vil hellere være med i en fed motorcykelklub, eller et eller andet sejt badmintonliga, eller et eller andet, i stedet for at være med i den her tabernes kaffeklub, ikke? Altså, men jeg har ikke noget valg, fordi hvis jeg gerne vil være ædru, jamen så skal jeg bare sørge for at melde mig ind her, mindst 1 gang om ugen. Og det her er ikke tabernes kaffeklub, altså. Det er fandme folk, der har vundet over sig selv, over deres misbrug. Og den udvikling, som jeg ser
folk går igennem, når de kommer ind ad døren her, og som jeg også selv har oplevet. Men altså, det er sådan noget, jeg misunder alle, eller under alle. Kæft, der er mange, der godt kunne tænke sig, eller kunne bruge, at prøve nogle af de ting, som vi gør her. Men jeg går ikke og prædiker med det. Så jeg har været ædru i dag, og det er jeg sindssygt taknemmelig for. Tak for mig.